Så er det så ved min tur til at fortælle en historie. Og den elev, jeg vil fortælle om, det er Frederik Kaas, og han er 5-årsjubilar i år. Jeg kan ikke huske, om det var fra 9-10 eller 10-11 historierne fra, men i hvert fald alle kender Frederik Kaas. Det er sådan, at det er en torsdag aften. Lige pludselig står Frederik op på forkontoret. Der sidder Jonas Meibom sammen med mig. Og Frederik han spørger, om det ikke er rigtig, rigtig godt og rigtig, rigtig sundt med en masse vitaminer. Jo, siger Jonas mig. Frederik, selvfølgelig er det det. Det er bare lige det, at Frederik, og vist nok også en anden elev, var blevet rigtig, rigtig lækkersulten den aften. Så derfor havde de spist et helt glas vitaminpiller med jordbærsmag. Vi gjorde Frederik rigtig tryg. Frederik, det er ikke farligt. Du får bare måske noget ondt i maven. Og ved du hvad? De næste par måneder, så går du og dufter af jordbær, og så er du nok rigtig, rigtig vitaminsund. Frederik.